Af Gud er du retfærdig. Af Gud er du retfærdig. Esajas 50. 20. vers 8-11. JLN. Min retfærdighed er nær, siger Gud Herren i dag. Det er ikke dine egne retfærdighedsgerninger, Gud ser på. Men kun hans søns retfærdighedsgerninger og liv i dig og igennem dig. Måske synes du, at du er noget så uretfærdig i dag. Du synes, du har gjort så meget, som burde være anderledes. Du føler dig nærmest ikke værdig til Guds rige. Hør nu lige her, Gud er din retfærdighed, ved at du tror på Jesus Guds søn. Ingen er retfærdig i sig selv, ingen gør godt. Kun Gud er god og gør dig den ugudelige retfærdig. Det er din tro på Jesus Kristus, der har frelst dig, ikke hvad du selv synes du burde være. Læs selv dette stykke i Esajas. Den tro er ikke hvad du tænker eller vil, men hvad du er. Troende i Jesus. Er du med i ham? Riv det til dig. Det er dit. Det er Gud, der giver dig sit eget ords løfte på, at hans retfærdiggørelse er nær. Men, hvor nær er du på Gud? Måske lidt på afstand i dit hjerte i dag, når du søger Guds retfærdighed. Er det sandheden, som skal frigøre dig, som er Guds retfærdighed i livet i Guds søn, nemlig ved din tro på evangeliet? Du bliver aldrig nogensinde retfærdig nok i dine selvforsøg på at forbedre dig til at komme ind i himlen. Djævelen har været en morder fra begyndelse, og han står ikke i sandheden. For der er ikke sandhed i ham. Jo 8:44. Satan lyver og stjæler fra dig, om du tillader ham gøre det. Selv det, der ser godt og retfærdigt ud i dine øjne, er ind imellem slet ikke så godt og retfærdigt, når det kommer til stykket. Du kan sagtens gøre en hel del godt og hjælpe din næste. Og mene det er Gud, du tjener, ved at vise dine retfærdighedsgerninger, men om du lige tænker dig lidt om, ser du ret hurtigt, hvilket motiv det lå til grund for den såkaldte retfærdige gerning. Du ville vise, du var den gode, du ville vise, du var en af de retfærdige kristne, mon det er sådan Guds retfærdighedsliv leves i Helligånden? Når du får tanker, som vi er utrygge ved, kan det meget nemt være fra djævelen. Djævelen betyder brødres anklager, os søsters, kan han give tanker, som ikke stemmer i overens med Guds ord. Og får han dig til at tænke på dem, er han vældig tilfreds. Det du tænker, arbejder du med i dit sind. Men det skal du ikke finde dig i. Du skal stå fast iklædte Guds fulde rustning, Efes 6. Og stride, kæmpe troens gode strid. Guds tanker er fred og ikke ulykke. Gud er sandheden. Jesus er vejen og livet. Satan elsker at få dig til at tænke ondt og uretfærdigt om din næste. Og indimellem er det lykkedes ham helt godt, se selv hvor mange sure og utilfredse, bitre kristne, du har mødt, som når du snakker med dem ikke kan tie stille med deres utilfredshed med andre. Satan elsker at få dig til at stå som en, der mener er mere retfærdig og god end alle andre, der vil få han dig til at leve i dig selv og ikke i Jesus. Du synes ind imellem, at troens strid virker så ond og uretfærdig. Gud siger igennem sin troværdige tjener Paulus. Du har en god troens strid at stride. Det er ikke en ond og uretfærdig strid. Gud ønsker ikke, du skal leve i uretfærdighedstanker og liv. Han vil, du skal tillade hans retfærdighed gøre fyldes i dit liv. Gud ønsker også, du skal komme ind i troens hvile.
hvor du ikke længere går og tænker på, om du nu da også er frelst, eller du kan gå og bekymre dig, så du bliver helt syg af det. Guds tanker er fred og ikke ulykker. Gud er fredens Gud, som selv vil fuldende sin søns værk i dig. Det gælder for øvrigt også i din næste, som tror på Jesus. Det er ikke dig, der skal fuldende et eneste menneske. Derfor søg Guds retfærdighedsliv i hans søn i dag, mens du kan. Der kan komme en dag, hvor du ikke har muligheden for at søge Jesu Kristi livs retfærdighed. Amen.